Hej og velkommen. Hej. Og velkommen. Kald nu lidt i mig. I dag der skal mig og Christian simpelthen lave cheeseburger challenge. Og Kalle, hvad går cheeseburger challenge ud på? Det går ud på, at vi har været ude på McDonald's. Det er derhenne. Nej, Kalle, det er derhenne. Nej, det den vej, Kalle. Vi har været på McDonald's og købt 20 cheeseburger. 20? Det er jo så mange fingre, vi overhovedet har. Fuck, du brugte dem, Kalle. Ja, jeg vil give mit efter. Ja. Skal vi ikke lige se, hvad vi gjorde det, Kalle? Er vi klar, Kalle? Albert, ved du, hvad vi skal lave? Vi skal lave cheeseburger challenge. Oversæt dig, Kalle. Spørg ham lige, om han er klar. Han skræmmer op mig, Albert. Vi skal spise 10 cheeseburger hver. 20 cheese? Ja. Går det 10 af dem hver uden sender? Jeg har taget 10 cheese uden sender. Nej, det er faktisk... Jeg synes, det er hver. Uden sender. 20 cheese, yes. Og det var de her, Kalle. Og ja, og som I kunne se, så skulle jeg have uden sennep, for jeg hader sennep. Det er altså lidt snyd, synes jeg. Hvorfor? Men fint. Det er fint. Okay, Kalle, ud med det. Skal vi bare ud med det? Ja, kom. Kalle, jeg skal ikke have nogen med sennep, så pas på, at de bliver blandet. Så det er jo godt, der er sådan special order at skille på alle dine. Åh, ja. Kalle, det vi siger, er det ikke den, som der spiser dem først, der vinder? Rigtig mange cheeseburger. Føj det. Skal vi starte? Yeah! Yes! Special edition! Men, nå, kan vi skal også have noget at drikke? Ej, det tager vi senere. Vi tager en cheeseburger først. Den, der spiser den her cheeseburger først. Er du klar? Ja. Har du kun kan du ikke lide cheeseburger? Ja, det er mig, der har betalt, så kan du har bare... Okay. Okay. 3, 2, 1, nu! Fuck, den er god, mand! Ej, jeg er klar. Fuck, hvor er det klamme lyde, du laver, Kalle. Stop med de lyde, der, Kalle. Kalle er lidt fjollet i dag. Hej, yay! Og vinderen vinder simpelthen. Cheese dippers! Ej, det er du skal også op. Kalle. What the fuck? What the fuck? Giv den noget cheeseburger, blev der sagt. Her, Bille. Og så ned med dig. What the fuck? Ja, overspis den, Bille. Sit, hunde. Næste cheeseburger. Nej. Jo, nu kører vi bare. 3, 2, 1. Kør nu. Nej, kan du? Slå mig. Bare spis. Hvad er det over? Hvad? Ingen op. Nej, søde hunde, jeg har. Du, det var altså de samme lyde. Ja, but synes du, den smager godt? Jeg synes faktisk, de er meget gode, de der cheeseburger. Jamen, det var den der, du lige spiste. Det var en af mine med sennep. Arh, nu kæft, Kalle. Ja, jeg har din her. Er det for real? Ja, jeg byttede lige også på den før. Har jeg fucking lige spist? Har jeg lige spist sennep, eller hvad, Kalle? Giv dig kraft, den ikke, det her, mand. For helvede, mand! Albert, skal vi se, hvem der var bedst, eller hvad? Kør! Spis flere på en gang. Okay, vi laver en dobler. Ja, det var min den der nu. Du har spist min. Så vi dobler dem. Ej, hvor er det fucking klam, Kalle. Kalle, jeg har kun spist to, og jeg har det allerede klamt. Triple. Kalle, jeg kommer til at brække mig i den her video. Fuck, det er klamt. Kalle, vi kører jo en konkurrence, hvor folk de simpelthen, hver gang vi laver en challenge, kan... Jeg siger, Kalle kan ikke snakke. Hver gang mig og Kalle laver en challenge, der kan folk sende et billede ind af deres fod, og så tager vi den med. Fordi hvem vil ikke have deres fod med i en challenge? Ja! Ja! Så vi har simpelthen valgt to vinder for sidste video, der lagde deres fod op med hashtagget Alberts fod. Ja. Ja. Det er nogle flotte fødder, men ikke lige så flotte som de her cheeseburger, mand. Så hvis du er... Hvis du vil have et billede med i videoen, så skal du skrive hashtag Alberts fod. Og læg det på Instagram. Og læg det på Instagram. Fuck, hvor bliver det kram, kram, kram. Vi skal have noget at drikke. Laver du ikke noget at drikke, kram? Jo. Åh, jeg har ondt i maven nu. Er I klar, hvor mange kilo det er, det her? Eller det er ikke kilo? Det er fucking klamt, det her, og I skal lade være med at købe cheeseburger ud. Jeg troede faktisk, det ville være mere lækkert, men altså... Hvor er noget at drikke til mig, Kalle? Nå ja, det glemte jeg sgu. Jamen, så hente, Kalle. Nå, lad os komme ved. Så jeg skal ikke have noget at drikke, eller hvad? Nej. Ej, var det klart? Ej, jeg kan så op. Vi
skal bare lige have sådan en spand her, hvis der vi kaster op. Jeg siger ikke, vi kaster op, men altså... Ja, nu er der 100 år på min. Kan det er det fucking klammeste, vi nogensinde har gjort det her. Hvor mange har du tilbage? Lad os lige tage en opsummering. Hvor mange er du? 1, 2, 3, 4, 5. Har du spist 5? Ja, jeg har spist 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kun 4. Kom nu i gang, Krille! Hvor er det så dårligt, det her. Så tag nogle selfies imellem, Krille. Så tag nogle selfies. Nej. Hashtag... Fuck. Det er klamt! Ej, okay. Okay, Abbot. Nu hopper til noget at drikke. Ja. Gå ned og så drikke toilettet. Gå ned og skid. Vi holder tidspause, det er okay. Kameraet holder øje med, at jeg ikke snyder. Jeg har en burger. Så snyder du ikke med til væk? Nej, jeg snyder ikke. Got it. Det her, det er søde sander. Det kan Albert ikke lide. Så lige lave en lille smiley her på. Den bliver han glad for. Au, det gjorde jeg. Har du snydt? Nej, jeg har ikke snydt. Prøv at se. Jeg har stadig lige så meget spand. Er du klar? Fuck, hvor har jeg det klamt nu. De her cheeseburger, de er over... Nu er de måske over en time. Og man kan godt se, at de begynder at blive klamme. Hvad? Klamt. Fuck, man kan virkelig mærke det i maven nu. Kom nu, Krille. Det er hårdt, det her. Har du spillet noget af din burger ud? Nej. Jeg er Mr. Krille. Hold kæft, Krille, jeg spiser, mand. Prøv at høre. Du har kræftet med købt alle dine cheeseburger til dig, men så spiser du, gør. Prøv at tænke på, hvor mange i Afrika, der kunne have fået af den her mad, hvis du ikke spiser det, Krille, ikke? Du har ret, jeg sender ned til Afrika. Sender min mad ned til Afrika. Krille, jeg mente det ikke lade være. Vi skal lige spise. Nu laver vi challenge, så kan vi tage til Afrika en anden dag. Okay. Fandme hårdt, jeg tager noget med at drikke. Krille? Albert? Tror du egentlig, vi slår Guinness rekordbog? Nej, jeg gør sgu ikke. Hvis I ved, hvad rekorden er i cheeseburger... I cheeseburger... Så skriv ned i kommentaren. Det kan være mig, Krille slår den. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Åh, hvor er det klamt, mand. McDonald's kød skulle også lavet alle mulige knogler. Hva? Fanden med en lorte-challenge, det her, Albert. Åh, kæft, mand. Det er mig, der har købt det til dig. Ja. Skal vi ikke gå hen og kaste dem her på nogle 8. klasser? Jo, det kan vi godt. Nej, det var en joke. Vi gør det, Kalle. Nej, tag hurtigt, tag en ny bid, inden du drikker det op. Kom så, hvor meget kan du have den? Ja, sådan der. Ja, Albert. Kalle, der er sgu da selv om en lille lort, mand. Hvad fuck har du lavet? Selv om. Men jeg kan ikke mere. Åh, kan vi mere, Krille? Hvem har spist flest? Okay, hvem har spist flest? Fortæl dig. 1, 2, 3, 4. Og jeg har 1, 2, 3, 4. Krille! Det står! Det står fandme ikke lige. Det gør det sgu. Nej. Vi bliver nødt til at prøve mere, Krille. Eller vent lidt. Jeg venter. Nej, vent lidt. Nej, vent lidt. Okay, jeg venter. Nej, du venter. Okay, du venter. Nej, jeg venter. Nej, jamen, sagde du ikke lige, jeg skulle vente. Okay, vi venter begge to. Okay, jeg venter. Ja, du venter. Godt. Vi er nødt til at give det forsøg, fordi vi skal kunne klare den her challenge. Nu har jeg betalt mad til dig. Ja, jeg betaler mad til den her unge, fordi han ikke... Ja, haha. Så Kalle, jeg forestår, at vi prøver. Nu her, vi skal lave en stor cheeseburger. En stor cheeseburger. Og så samler vi det. Kom, samle det. Ej, det er klamt det her. Åh, vi blev smattet. Kalle. Vist lige. Abba. Er du klar, Krille? Jeg skal have brækspanden op. Vil du have, jeg skal tage det her i en stor mundfuld? En stor mundfuld, Krille. Er du klar? Krille, og vi er nødt til at kunne klare det. Krille. Nu er det skæbnens time. Kan Christian og Albert spise 10 cheeseburger? Og slår vi Guinness rekord på? Er du allerede startet? Nej, jeg er ikke startet endnu. Okay. Tæller ned, Krille. 3, 2, 1. Cheeseburger! Hvor er han? Jeg prøvede. Men som du kan se, så har jeg spist dem alle sammen nu. Ej, hvor er det klamt, Krille. Vi kunne ikke, men high five for, at vi prøvede. High five. Super high five. Super high five. Yes. Okay, mig og Krille, vi kunne simpelthen ikke fuldføre det. Det var for crazy. Hold da kæft. Men Krille, altså, hvad gør vi med maden på kig? Har du ikke hunden, måske? Er vi kører lige ud? Albert, prøv at, vi kan ikke kaste mad efter folk. Okay. Det er den dummeste idé, jeg nogensinde har hørt. Albert, han ville køre ud, og så ville han kaste mad resten af cheeseburgerne efter folk, der gik. Kom, Krille, det gør vi. Vi kører. Nej. Jo, nej. Prøv, det her mad skal ikke gå til spil. Vi er nødt til at kaste det på nogen. Okay. Ja, nej, Krille, ej! Ja, Albert. Så har vi kastet maden efter nogen. Cheeseburger with crying. Ja. Ej, Krille, skal vi lige gå og kaste efter nogen? Nej. Jo, vi går lige. Krille! What the fuck? Vi går lige ud og kaster maden efter nogen. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like. Vi fik 7.000 likes sidst, så derfor lavede vi en ekstra challenge. Ja. Husk at like, hvis vi har flere channels. Og husk,
På den her kanal kan der altså også godt komme challenge. Ja, burger, yes. Det er ikke kun vlogs, baby. Men vi vil bare sige tak, fordi I kan se to tosser spise cheeseburger. Husk, I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr, Instagram, Mr. Krælle, og Snapchat. Nej, Krælle, ikke Snapchat, yes. Tak fordi I så med. Husk at sende ens fod ind. Hej, vi går ud og kaster mad på folk. Kom. Jo, vi skal lige kaste. Åh, jeg ligner en idiot, Krille. Det der sker, det er, min far han står lige dernede. Og Krille, så er det ham, vi kaster det i hovedet på, okay? Bare lige ned i hovedet på ham. Ej, hvad fanden laver I? Ej, for helvede, Albert. Lad være med det. For helvede, Albert, lad være. Hvad fanden laver du? Det er madsvineri, hvad nu værd for helvede der? Hvad fanden laver du? Hvor er det sit der for helvede der?